top down, listening to this Jesus music. Riding with my top down, listening to this Jesus. Riding with my top down, top down. Riding with my top down, listening to that. What up? 2 Meter Man is in the house. I dag der skal vi over og se en af mine homies, Severin, som gerne vil vise sin crib frem. Jeg synes bare, vi skal komme afsted. Top down. Ja, min homie Severin, han bor heroppe, så skal vi ikke bare lige gå op og ringe på så. Okay. Goddag, velkommen til min crib. Værsgo, komme indenfor. Hyggeligt, at I lige kunne komme forbi. Jeg til at se mit palæ, min crib. Men lad os starte med lige at tage et kig herover i køleskabet. This is where the magic happens. Et lille stykke af min favoritspise. Dejligt. Dejligt fed hvidløg går også godt sammen med pilen. Ja, jeg kan godt gøre dem der. Har du slukket? Ja. Det var det. Så lad os gå videre til næste mirakel i det her palæ. Det I ser her, det er faktisk et symbol på min stil, kan man godt sige. Det jeg kører her, det kalder jeg jo for Mitsubishi 18 tommer. Ja, så er jeg en gammel men verdensklasse DVD-maskine, hvor jeg ser min yndlingsfilm Tommelise, dansk tale, gammel H.C. Andersen-klassiker der. Så har jeg den her, min kongestol herovre, med mit hundeskin. Så plejer jeg bare lige at lave den her. Så er jeg også bare klar. Så er der bare Tommelise på storskærmen. Pile. Mitsubishi RM 0547. What's up? Og næste skridt, vi kunne jo så gå videre ind i min lounge. Ja, lige for at understrege, vi er meget sådan, ja, bare for at understrege min stil, så vil jeg bare lige fortælle lidt om den indretningsstil, jeg har valgt herinde. Jeg kalder den Grønland før krigen. Jeg har nogle forskellige, her, det sæl, søsteren herovre, sælen, endnu en sæl. Så har jeg de forskellige familiemedlemmer herovre langs væggen. Starter heroppe ved de gode gamle. Kører hernede videre. Så ellers mine børn herovre. Alle sammen. Ja. Og så også bare lige for at understrege, altså nu har jeg har mixet den her meget, det er jo Grønland før krigen, så jeg har mixet den her snehvide, som jeg kalder den. Snehvide hvide farve, og så den solide klippebrune hernede. Og så har jeg også fået det her det meget vilde dyreliv med ja, hvad er det overhovedet for noget det her? Det er vel en fugl eller sådan noget. Ja. Og så bjørnene herovre, og ja, så du moskusoksen inde på væggen. Ja, det understreger vel bare min sådan gennemførte stil, kan man sige. Men jeg synes, vi skal gå videre og ligesom hætte ovenpå og se resten af min crib. Velkommen ovenpå. Som sagt, hey, prøv lige, det er jo ikke, nej. Kom her, jeg har min dyr herinde, kom. Som sagt, velkommen til ovenpå. Det her, det er så ligesom her, her kører jeg bare min egen stil. Her er jeg 100% mig selv, og jeg kører bare, I kan se, musikafleveringer. Også for lige at afspejle virkelig, hvem jeg er og så videre. Her har jeg bare sådan en mulighed for bare at være mig selv 100% og bare dvæle
dvæle i mine personlige genstande. Heroppe i min personlige crib, det er ligesom også her, jeg har plads og mulighed for ligesom at bare være følsom. Bare give slip på den her barske fyr. Og så bare være følsom. Og som du kan se heroppe på væggen, så har jeg også, jeg spiller musik. Og ikke nok med, at jeg er en mester af guitaren. Så har jeg også lidt symbolik ved, at vi starter herover den gode gamle. Så følger vi ligesom udviklingen heropad. Det nye op. Og som jeg siger, lær en mand at spille guitar. Og han er glad. Men lær en mand at spille på 3 guitarer. Ja. Min far er jo ikke perfekt, jo. Der er nok alligevel nogle ting, som ikke kommer i tanke om. Når jeg også går ud på toilettet, så stinker det bare helt vildt. Så klamt. Han kalder mig altid Max. Men altså, selvom det hedder Simon James, jeg ved ikke, hvorfor han kalder mig Max. Men jeg hedder Simon. Det har han ikke forstået endnu. Er det her, du er? Kom nu, du skal ikke snakke med Max. Jeg hedder Simon. Prøv bare at tage dig og kigge rundt, bare kig. Bare se hvor stort det er. Jeg har også lige lidt jeg lige vil tale om. Max han skal få de her klippet græsset med det sådan noget. Her har vi igen lidt minder fra Grønland før krigen, som jeg kalder mit sådan overordnede tema. Her taler vi om et rensdyrgevir. Stor krabat. Jeg skød i 83. Ja. Og igen her. Det er helt andet her. Der er flere, der har spurgt mig om det her. Men jeg vil bare sige, skønt, at jeg ingen brændeovn har, så har jeg masser af træ. Og det skyldes, at brænde giver varme 3 gange, vil jeg gerne våge at påstå. Når man fælder træet. Når man hugger træet til brænde. Og når man brænder det. Den sidste kan jeg så ikke være med på, men det giver alligevel 2 gange varme. Så det er bedre end ja. Hvad laver du? Min ride er her. Yes, bare lige for hurtigt lige at gå igennem min ride, så bare lige for at sige først, den er custom made. I finder ikke noget hverken bedre eller noget magen til i hele verden. Den er custom made, men man skal selvfølgelig aldrig gå ned på udstyr, så derfor har jeg både de 3 gear heroppe, symboliseret. Så har jeg fælge, 24 tommer, dæk hernede, og selvfølgelig den her. Yes. Det er ligesom her, den har Max godt nok heller ikke lige rengjort. Så er vi ved at være færdige. I har set min crib. Jeg har lige fået et lille bid af mit liv. Men alting har en ende, og når enden er god, er alting godt. Og det er den jo. Den er god. Så det er ved at være tid til, at I skal skride fra min crib. Det er jo trods alt min, så nu er det godt. Peace out. Jo, det var så første afsnit af Crashing Cribs, hvor min homie Severin han lige viste sin crib frem.
Hvis du har lyst til at se mere, så gå ind på apollo75.dk, og hvis du har lyst til at være med i Crash & Crips, så kan du kontakte os derindefra. Jo, peace out, vi ses.